Så velkommen til den her video. I dag skal vi se noget ikke så sjovt på YouTube, men altså det kan godt være sjovt, men det kan også gå ondt på folk. Men lad os se lad os hoppe ind og se på det. Så jeg tænker mig, at vi skal jeg tænker, at hvis vi gør der. Man kan sige, at vi skal se noget sjovt, kan man sige. Så lad os komme med at se hvad. 2018 blev et skæbnesvangert år for FC Skanderborgs U7-drenge. Et år, der bød på hård træning, en træner, der er på vej væk, og flere stævner end nogensinde før. Altså, jeg tænker bare, at han sparkede sig selv. Hvis Og I flere så stævner end nogensinde. Så han sparkede sig lige selv. Og flere stævner end nogensinde Så han sparkede sig lige selv ham bagpå. før. Jeg tror ikke, det han kunne mærke det så. Vi har fået uhindret adgang til truppen. Vi skal spille sammen, som vi har øvet helt indendørs. Og vi er blevet mega gode til det. Det skal vi fortsætte med. Er Harald på vores hold? Harald er på jeres hold. Vi er kommet helt tæt på profilerne. Vi har været med helt derinde, hvor det gør ondt. Mor, du må gerne lige hjælpe med den her strømper her. Lige fra dramaerne i SFO'en Vi leder efter Oliver. Har du set ham? Jeg tror, han er cyklet hjem. til konflikterne på træningsbanen. Au. Det her er miniputterne. Kammerater FC Skanderborg. Hey, hey, hey. Er I klar? Fuld skru. 3, 2, Skanderborg! Ej, så skal Enten kan de ikke finde ud af sådan tælle eller sådan noget, men man kan sige, at de tæller ikke rigtigt der, eller så er noget rigtigt der, kan man sige. Vi befinder os til årets første træning, og det er nu det hårde arbejde frem mod sæsonens vigtige stævner begynder. Vi skal lave noget opvarmning. Træneren Nishantan Nadarasa, der af belejlige årsager bare kaldes Nis, har fået ansvaret for at lede drengene frem til succes i de mange stævner. Ej, det er så pisseondt. Det gælder om at spille sjovt. Men vi skal også lige vise dem, hvor skal man stå på. Til denne første træning er 35 spillere mødt frem. Her er 5 helt nye, der er blevet hentet til klubben i vinterpausen. Umiddelbart en stor trup til et fodboldhold, især når der kun er 3 mand på banen ad gangen, så der er nok at holde styr på for Nis. De her drenge, de har meget energi. De har været i skole hele dagen og i SFO, og nu skal vi bare brænde krudtet af. Hvis jeg lige kan få lov sådan til Er du klar? Der går rygter om, at succestræneren efter sæsonen vil søge nye udfordringer. Men hver gang vi forsøger at forholde spillerne til rygtet, så drejer de samtalen over på noget andet. Nu har man hørt rygter om, at Nis han... jeg tænker, at Hvad tænker du om at Nis skal ud og have ny træner? vi så lige kan få lov til det. Kommer du til at tage med hånden i dag? Ja. Hvis holdet skal nå til tops i denne sæson, ikke kræver det den store der- præstationer fra det 7-årige den der- angrebstalent Oliver, der er kæmpe fan af Ronaldo, men alligevel render rundt i en Messi-trøje. Hvad er dine forventninger til den her sæson? Jeg håber, I spiller godt. Han er en af holdets mest lovende angribere, men denne første træning er en, han nok bare helst vil glemme. I fik en kamp i dag. Vil du ikke lige fortælle, hvordan du synes, den gik? Den gik dårligt, Hvorfor var den gjorde det? fordi jeg lavede selvmål. Selvmål i første kamp. Hvordan har man det bagefter? Ikke særlig godt. Hvordan skal du komme videre fra det her? Det ved jeg ikke. Derfor er det da også en ydmyg topangriber, der sætter tal på sin målsætning for denne sæson. Hvor mange mål skal du score i denne sæson? 2.
Med en stjerne i målkrise kan det vise sig at blive en svær sæson for FC Skanderborg. Det første stævne er mindre end en måned væk, så nu er det op til Nis at få spillerne til at indse, hvor meget der egentlig er på spil. Næste gang i Miniputterne. Det er ikke kun taktikken, der fastsættes i omklædningsrummet. Solen er gul. Solen er god. Lad mig lige se, hvis jeg lige får lov til at gøre. Jeg vil gerne have den her ud på en måde, hvis jeg lige kan få lov til det. Hvad så sammen? Velkommen tilbage. Men man super fint. Og det kan godt vælge selvfølgelig. Så kan I der I skal åbne det her gule mappe hernede. Den ligger i C. Det ved så bare kvalitet. Den var rigtig gode. Hvis det lagger, trykker jeg så plus. Så trykker jeg så på video optagelsesenhed. Og jeg kalder min webcam. Hvis jeg stadig er rigtigt. Jeg ved det ikke. Men jeg opret ny, trykker jeg webcam og OK. Så popper mit ansigt frem på skærmen her, som I kan se nu. Og her der vælger jeg webcam. Jeg har kun et webcam, så jeg vælger webcam. Men det er der ikke nogen grund til, fordi video og jeg vælger. Og her trykker jeg webcam og OK. Så popper mit ansigt frem på skærmen her, som I kan se nu. Og her der vælger jeg webcam. Jeg har kun et webcam, så jeg vælger webcam. Og så er der en masse indstillinger her. Lad være med fucking at pille på det. Udover at mit webcam det er meget firkantet lige nu. Og hvis man ikke bryder sig om det, så går man ned herover. Hvis jeg lægger den her, så trykker man på. Jeg skal lige være sikker på, hvor fanden det var han. Jo, rigtig opløsning FPS type. Der står den på enhedsstandard indstilling tingeling. I skal i hvert fald bare sætte den på 10%. I må overleve med ugen. Og så forsvinder man webcam. Men det er fordi her ved opløsning. Hvad var vi nødt til? Det var 200 mener jeg. Det var 200 nødt til. Denne gang i Miniputterne. Gustav. De første startopstillinger afsløres. Oliver, der sidder Jeg lige kan lige se 200 også. Og så skrives der fodboldhistorie på Birkevej i Skanderborg. Skåret med låret. Jeg skruer med låret. 2018 blev et skæbnesvangert år for FC Skanderborgs U7-drenge. Et år, der bød på hård træning. En træner, der er på vej væk. Og flere stævner end nogensinde før. Vi har fået uhindret adgang til truppen. Vi skal spille sammen, som vi har øvet hele indendørs. Ja. Og vi er blevet mega gode til det. Det skal vi fortsætte med. Er Harald på vores hold? Harald er på jeres hold. Vi er kommet helt tæt på profilerne. Og vi har været med helt derinde, hvor det gør ondt. Ja, skat, du må gerne lige hjælpe med den her strømper her. Lige fra dramaerne i SFO'en Vi leder efter Oliver. Har du set ham? Jeg tror, han er cyklet hjem. til konflikterne på træningsbanen. Au. Det her er Miniputterne. FC Skanderborg. Hey, hey, hey. Nå, så skal jeg se, hvordan man lægger den op på Hvad så sammen? Velkommen tilbage til min Det I gør nu, det er I. Der er nogle ting nu. Kvalitet enten. Så det I gør, det er I går ned. Det er et sted man kan huske. Jeg kan en hel masse skrald og her, for så er det lidt nemmere at se. Nu skal jeg selvfølgelig lige se, hvordan jeg ligger den op. Forud. Den på 1920-80. Lad resten være. Jeg er så bare min.
Så låser jeg så mit ved den første, men jeg skjuler computer. Så stop optagelse, det vil sige, du kan trykke på den, og så stopper den optagelse. Og jeg kan også se hernede, når tæller, hvor lang tid du har optaget. Det er så super fint, når jeg så er færdig med optagelse, så trykker jeg så stop optagelse. Og så kan jeg så gå ind i min fil hernede, igen, de der mapper der. Så går jeg ind i videoer, og så går jeg ind i OBS videoer. Og så kan I se, der ligger kraftedeme med noget herinde. Lad os gå ind og se, hvad det er for noget. Super. Jeg ved ikke, om I kunne høre, jeg sagde noget. Det ved jeg faktisk ikke. Men det er det var smart, at det ligger den her mappe nu. Og så kan jeg så gå ind på YouTube, og så kan jeg gå ind og uploade den. Hvis I gerne vil redigere det, det er en helt anden proces. Det kan jeg lave en helt anden video. Det var faktisk meget også til, smart. hvordan man gør det gratis. Men hvis den her video her, den får nogle dejlige likes, så kan jeg... Jeg vil gerne lige sige tak for at I så med på den her video. Det er skønt at lave den her første video. Så vil jeg gerne sådan sige tak for at I så med. Og hvis I ikke har gjort det nu, så gå ned og så abonner på min kanal. Og så like min video. Og så vil jeg sige tak for at I så med. Og vi ses bare i min næste video. Peace.